Sandy Gunn gewinnt. Ich krieg mal Hund vor. Like from here. Stadigvæk arm og safe. Good shrimp vinkler. Mere aktiv, Kevin. Mere aktiv, så kommer der luft. Skab luft, Kevin. Vi skal skabe det selv, vi skal vinde det. Kom så. Ja, så kom ind under. Det er godt. Udmærket. Lad være med at fighte hans arm, sådan der. Godt. Pres på hoften og skub væk fra ham. Tag den hele vejen rundt. Bare hele vejen rundt der. Fang ham. Hele vejen, du skal om at arbejde på siden. Du må ikke være flad, Kevin. Hele vejen der. Ind med albuen igen, ind med albuen igen. Kom så, Kevin, arbejde. Du lægger stille. Kig på højre. Mere eksplosivt. Skift side, Kevin. Yes, så helt op og tølle den der ind i ham. Godt. Så arbejder du. Forstyr på din base, forstyr på din base. Godt. Du har et minut til at få passeret det der. Enten op eller ned. Husk din albu og følger hinanden. Kontroller hoften. Kontroller hoften og skub hovedet fremad. Helt op, så vi skal. Godt, så videre. Pres ind i ham der. Op, Kevin. Helt op. Derop. Godt. Så går du stille og roligt i gang. Yes. Kom forbi, hjælp med hånden. Ryggen er slap. Du går ind og ryggen. 30 sekunder, Kevin. Begynd at passere den. Du ved, hvad du skal. Brug dit højre knæ til at skubbe på dit højre. Arbejd den skulder der, og begynd at passere. Du skal have dit pres, Kevin. Ja, slap. Kom nu. Gå andre hånden. Gå efter en roterende, hvis du kan nå det, Kevin. Du har 10 sekunder. Ikke noget der. Prøv at komme videre, Kevin. Prøv at komme videre. Hvad er med at tage, hvad du slapper? Nå, den der. Kan jeg lige skrive? Det er ikke så mye. Tid.